speaker, voice-over artist, fortæller, oplæser. Ja, kært barn har mange navne. Summa summarum er, at der er stemmer overalt. Online på din computer, i dit farvefjernsyn, TV-avisen God Aften, i radioen, på telefonen, når du ringer til forsikringsselskabet. Tryk 5, hvis du er kørt i havnen, i bilens GPS, på din mobiltelefon. Læg en besked efter tonen, i dit smartwatch, i biografen, i en fjern galakse. For de svagtseende til awardshows. De nominerede er som podcast i dine lyttebøffer, på togstationen, i lufthavnen. Og så er der også dem, der tæller ned, når der skal sendes raketter afsted ud i rummet. Der er også stemmer i sikkerhedsfilmen på færgen og i legetøj. Hej, jeg hedder Bamsemus. Og så er der de der displays i dit byggemarked. Og så videre, og så videre, og så videre. Kort sagt, vi har brug for stemmer. Og vi har brug for stemmer, der passer til budskabet, produktet og platformen. Og det er så her, jeg kommer ind i billedet. Ja, det er faktisk mig på billedet. Med 25 års erfaring som speaker, eller hvad du nu kalder det, er jeg klar til at indtale for dig og dit brand. Nemt og hurtigt. Læs mere på willemspeak.dk. Ja tak. Cut.